bliver kaldt Søren Sogreni, og jeg er grundlægger af det her foretagende. Vi prøver at bygge verdens bedste cykler her, og laver en masse udstyr til cykler. Og designe ting og sager. Men det er efterhånden sjældent, jeg også bygger cykler, men en gang imellem. Jeg hedder Peter Lassen, og jeg er mekaniker. Jeg har gennem lang tid interesseret mig meget for cykler. Så det her er en butik, hvor der er et meget højt håndværksmæssigt niveau, som gør, at det er håndværksmæssigt spændende at være her. Jeg startede ud med at arbejde op i en biograf, hvor vi havde et lille værksted inde i operatørrummet, og jeg startede med at lave en cykel til mig selv. Og da folk så den der cykel, så syntes de, at den var fantastisk, og ville også have en. Så lige pludselig så begyndte jeg at lave cykler til alle dem, der arbejdede oppe i stedet deroppe. Det er noget, der hedder huset, hvor der arbejdede rigtig mange mennesker. Og der var flere, der gerne ville have sådan en cykel. Så totalt set tager det cirka 3 måneder for os at lave en cykel. Men når alle delene er her i butikken, og vi går i gang med at samle cyklen, så tager det mig cirka 2 dage. Det er jo enkelheden og funktionaliteten og udseendet af dem, men specielt også, at vi arbejder så meget på at lave dem så gode, som de er. Og så kan jeg selvfølgelig lide, at andre folk også skal lide dem. Det giver en stor tilfredsstillelse, at man får en masse anerkendelse på det, man laver. Det er svært for mig at give slip på mine personlige værker nogle gange, og jeg har sådan set holdt op med at gøre det. Jeg forstår på den måde, at når jeg laver nogle cykler, som er unikums, så sælger jeg dem ikke mere. Det gjorde jeg i starten, men det er jeg holdt op med. Jeg synes jo, at cykler har en forkert udvikling på mange måder. Jeg synes jo, at man skal have respekt for den enkelhed, der er i cyklen. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at genopfinde knalden med at putte motor på og putte elektriske gear og alt muligt hejs på, der kan gå i stykker. Jeg synes jo, at enkelheden er så fascinerende. Men det er der jo også andre end mig, der synes. Så i de her år, der er markedet blevet meget todelt, kan man sige, mellem dem, der prøver at lave cyklerne mere og mere avancerede og mere og mere tekniske, og så dem, der prøver at lave cyklerne meget, meget enkle, og dertil hører jeg jo. Det jeg bedst kan lide er at sende kunderne ud på nogle cykler, de bliver glade for. Men mine kunder i hele verden bliver sendt cykler til Japan og til Australien og til Sydamerika og til USA og Canada. Så jeg vil sige, verdensrummet er vi ikke ude i endnu, men det er sådan set det næste, hvis vi skal videre.